Jeg sidder i den der hængekøj, og så kigger jeg på hende, altså Mara, og tænker, okay, hun er virkelig lækker. Hun er virkelig fucking lækker. Så jeg kysser hende, fordi jeg gerne vil prøve at forstå, hvad det er, han tænker. Og det udvikler sig. Og det ender med, at vi faktisk har sex i den der hængekøj. Mig og Tamara. Og jeg gør det nok i virkeligheden kun for, at han ikke skal gøre det. Altså, jeg boller simpelthen med en pige for at forhindre, at han gør det. Men det var ikke den værste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Skal jeg snakke om andet end det der sex og kærlighed? Eller? Nej, det er simpelthen ikke så fint. Okay. Hvad bringer dig sådan her til projektet i dag? Måske jeg er lidt nervøs. Det er okay. Hvor tit tænker du på sex? Flere gange om dagen. Mange gange om dagen. Måske en gang i timen. Og gør det måske en gang hver halve time. Min første gang var, at det skulle overstås. Og jeg var sådan ret kynisk omkring det, fordi jeg var 18, og det synes jeg var ret gammelt. Hvor ofte masturberer du? Det er nok hver anden dag. Jeg bruger faktisk bare fingrene. Jeg synes, det er nemmest, når jeg er i bad, eller hvis jeg ligger i min seng. Og det er oftest, når jeg skal lige til at sove, eller hvis jeg alligevel er i bad. Altså, jeg er virkelig ikke til at vise mig nøgen over for nogen, heller ikke kvinder. Men nu øver jeg mig, og jeg beslutter mig for at øve mig. Så siger han til mig på et tidspunkt sådan, vil du ikke gå ned på mig? Og så siger jeg bare, slap lige af, altså. Det kan sagtens være, men du skal lige chill. Det var mere normalt at give et blowjob, end det var at slikke en pige. Hvad med porno? Hvad er dit forhold til det? Jeg ser det faktisk ikke. Jeg tror bare ikke rigtigt, jeg kom ind i det, og så har jeg en dårlig internetforbindelse. Det gik op for mig, at jeg ikke vidste, hvad det ville sige at være et seksuelt væsen. Så havde vi meget langsom sex, som om vi ikke blev vilde eller sådan. Vi var sammen, mens vi havde sex. Jeg kan tage min bluse af. Jeg ved ikke, om jeg ville turde vise andet end det.